Velkommen til denne præsentation om Alexander og Jonathans hundeapp. Vi har så fulgt en iterativ arbejdsproces, hvor jeg vil gå i dybden med idé, som omhandler en app, hvor man skal kunne sælge hunde, hvor vi så har tilføjet til ideen. Planlægning, hvor vi vil gå i dybden med vores idé i form af skitse, kravspecifikationer og målgruppe. Udarbejdelse, hvor vi vil gøre vores idé og detaljer omkring den til virkelighed. Evaluering, hvor vi så vil teste appen, og så er vi kommet frem til et færdigt IT-system. Så til planlægning vil jeg komme ind under kravspecifikationer, en skitse vi lavede og vores målgruppe. Kravspecifikationer, som kan ses igennem begrænsninger og features for vores app, hvor vi har fokus på funktionalitet i form af, at man skal kunne købe og sælge hunde, brugervenlighed i form af farveharmoni, navigationsdesign og en selvvejledende app, og fortrolighed i form af ikke at give oplysninger, før man er logget ind. Så lavede vi også en skitse over vores app, hvor der vi starter med en login-side eller login-side, hvor der man enten kan vælge at logge på for at oprette en ny bruger, og logge ind, for så, hvis man allerede har en bruger. Det vil så sende ind til en forside, hvor man kan se et stort billede af 3 hunde i baggrunden, hvor man enten kan vælge at trykke køb, som så vil sætte en hen til siden udfors, hvor man så vil kunne finde hunde at købe, eller man kan også vælge at trykke på knappen selv, hvor man så vil blive sendt hen til siden selv, for at sælge hunden, eller sælge sin hund. Og så længere nede på forsiden vil man så kunne se det yderligere info omkring PP, som står for Puppy Paradise, som vores app hedder. Og så under udforsk, så vil du så kunne se en lang række hunde, du så vil kunne købe, eller du vil også kunne søge på hunde i toppen i form af en searchbar. Og så under siden selv, vil du så selv kunne udfylde en side med information om din hund, som f.eks. et billede af din hund, og informe den sådan, hvilken race det er. Og så vil du også kunne skrive en e-mail og et telefonnummer, og så lægge den op, så det er, at køber så kan købe din hund. Og så vil der også være en hjælpside, hvor du så vil kunne søge hjælp, hvis du har nogle tekniske problemer. Og så vil der så også være en profilside, hvor du så vil kunne logge ud, og du vil kunne se, hvilke hunde du har købt, og hvilke hunde du har solgt. Og så under udforsk, hvis du så trykker på en af de her hunde, som du har søgt på eller har set, så vil du så blive sendt hen til dens hunds side, eller købside, hvor du kan se info om hunden, hvor du vil enten købe den, eller skrive til personen, hvis hund, der ejer hunden, for ligesom at høre an. Så til vores målgruppe har vi så valgt at sige mellem 18 og 80-årige, da unge nok mere vil leve efter en hund, som de kan købe, og så vil man så senere op i alderen finde en hund, der gider afskaffe sin hund. Og så over det skal de gennem deres liv selvfølgelig have behandlet dyr ordentligt, så vi ved, at de behandler dyrene ordentligt. Over det skal de også have lidt videre om teknologi, da det er selvfølgelig en app, som de navigerer på. Og over det skal vores målgruppe også være fuldt funktionsdygtige, så de ikke kommer til at købe sådan 50 hunde. Og så vores målgruppe og kravspecifikationer kan forbindes til det forstand, at vores målgruppe er omkring gamle folk, så passer sammen med kravspecifikationen, at det skal være brugervenligt og en selvvejledende app. Over det så er vores målgruppe, der leder efter eller vil sælge deres hund, og skal de også, og at de er en målgruppe, der behandler dyr ordentligt, så kan forbindes med kravspecifikationen, at de selvfølgelig vil købe en hund eller sælge en hund. Så har vi så næste punkt i den iterative arbejdsproces, som så er udarbejdelse, hvor vi kommer ind under brugervenlighed og programmering for vores app. Så til brugervenlighed vil jeg komme ind under interaktionsdesign, gestaltlovene, farveharmoni og typiske anvendte elementer. Så det er interaktionsdesignet, som vi har valgt at beskrive ved hjælp af et flowdiagram, som kan ses her til højre, der så beskriver brugerens bevægelse på appen. Så du starter på login-side eller login-side, hvor hvis du så vælger login, så kan du oprette en ny bruger. Og hvis du vælger login, så begge vil føre dig hen til forsiden, hvor du så kan skifte imellem alle sider og de forskellige features, som for eksempel under selv, hvor du så kan uploade et billede. For hver en feature kan du også skifte til hver en anden side, men det er ikke blevet illustreret ved hjælp af pile grundet overskuelighed. Der er så også blevet gjort brug af en blanding af den hierarkiske og cykliske navigationsstruktur, som også bliver brugt på de fleste apps nu til dags, hvor den hierarkiske så kan ses heroppe, og den cykliske kan ses hernede. Der blev gjort brug af træk fra den cykliske navigationsstruktur, da man kan skifte fra hver en side til hver en anden side. Dog er der også blevet gjort brug af den hierarkiske navigationsstruktur i den forstand, at du kan skifte fra hver en feature på en side, men kun kan skifte til en anden side, hvor du så derefter skal gå ind på dens sides feature. Så i forhold til gestaltlovene, så har vi gjort brug af loven om nærhed og ensartethed, som kan ses på vores side selv. Og loven om nærhed, det er altså elementer, der er tæt på hinanden. De ses som at høre sammen, og loven om ensartethed, det er så objekter med sådan samme form og farve, de hører til hinanden. Så det kan ses på vores side selv, hvor det er, at beskrivelserne til hunden, de er samme størrelse og samme form, med også alle sammen understreget, og så er de også meget tæt på hinanden. Hermed så ses de så som værende sammen. Og så har vi også brug af loven om lighed og loven om lukkethed. Loven om lighed, det er så ting, der er ligner hinanden, opfattes som værende sammen, og loven om lukkethed, det er så ting, der er lukket inden, de opfattes som værende sammen. Og det kan så ses på vores menu i bunden, hvor alle, som der kan ses her til højre, hvor alle symboler, de så ligner hinanden i form af tykkelse og farve og form.
Og så loven om lukkethed selvfølgelig benyttet i toppen i varen og i bunden i menuen, hvor de så er lukket inde i form af deres farver. Så har vi så farveharmoni, så for bare lige for hurtigt at sige, hvad det er, så det er bare farver, der passer godt sammen. Det skaber farveharmoni, altså berolighed. Så vi valgte så at tage udgangspunkt i den her lysegrønne farve, der symboliserer natur, og den her beige farve, der symboliserer loyalitet og ro. Altså hunde er loyale, og hunde skal være ro til vores primærfarver. Og så brugte vi så den opdelte komplementær, der vi gerne vil, den opdelte komplementær farveharmoni, der vi gerne vil have 3 farver på vores app. Og den gav også den her lyse lilla farve, som så er en komplet kontrast af den farve, der så ligger imellem den lysegrønne og den her beige farve. De ophæver sig hinanden, og de her 3 farver ophæver sig hinanden og skaber farveharmoni, altså berolighed. Så i forhold til typisk anvendte elementer på vores app, så bare lige for hurtigt forklare, hvad det er. Så er det sådan globale, uskrevne regler inden for brugervenlighed, sådan på hjemmesider og apps. Så for at give nogle korte eksempler, så ved understreget tekst, der må for eksempel en anden farve ses som links, som du så kan trykke på. Eller hvis du trykker på logoet på en side eller en app, så vil du også blive sendt tilbage til forsiden. Vi har så gjort brugen det sidste eksempel, jeg nævnte, hvor man på vores app bare kan trykke på vores logo, og så bliver du sendt tilbage til forsiden. Over det, som der også kan ses her til højre. Så den side, du er på, den er så highlightet på menuen, så du altid ved, hvor du er. Udover det, så efter du er logget ind, så starter du på forsiden, som man også ser rigtig mange andre steder. Og så befinder vores menu sig selvfølgelig også i bunden. I forhold til programmering, så kan der ses her til højre et uddrag af vores programmering, som så viser hele koden i forhold til login. Dog er det kun det sidste stykke, hvor der står f antal lige med 3 og nedad, der gælder. Det er det uddrag, jeg gerne vil vise, og det er ligesom, hvad kan man sige, koden til cooldown, efter man har mislykket login 3 gange. Så det der sker, og sekvensen i det, det er, at når man så er mislykket 3 gange, så sender den en til den låste skærm og giver en nedtælling på 120 sekunder. Lykken i det er så, at den gentager processen i at tælle ned fra 1, som der kan ses her med time loop 1000, eller tid tilbage, lige med tid tilbage minus 1, så gentager den det indtil, at den så rammer 0. Og det er så en forgrening. Når den så rammer 0, så en betingelse opfyldt. Og så kan den så sende en tilbage til forsiden, hvor du så kan prøve at logge ind igen. Så det sidste punkt på den iterative arbejdsproces, som så er evaluering, hvor jeg vil komme ind på test og kravspecifikationernes opfyldelse. Så i forhold til test, så lavede vi en tænke højt test på vores venner og familie, hvor der vi gav dem appen, så der de kunne navigere rundt ved at dele deres tanker. Vi fik at vide, at vi havde god struktur i form af god navigation, og så havde vi også god brugervenlighed i form af gode typiske anvendte elementer, gode farver, det er godt lide farverne. Over det så var den pæn at se på og overskuelig, som vi kan forbinde med god brug af gestaltlovene. Over det så sagde de også, at der var gode features, så for eksempel under profil, så nævnte de, at de godt kunne lide, at man kunne se de hunde, man ejede. Og det var den ret selvforklarende, så der var ikke nogen brug for brugervejledning, og dog så synes de, at den var lidt simpel. Så i forhold til kravspecifikationernes opfyldelse formåede vi at opfylde alle krav. Man kan nemlig både købe og sælge hunde på vores app. Vores app er også brugervenlig, som vi fandt ud af igennem vores test, tænke højt test. Over det så brugte vi også de 3 main farver, der står overens på en farveharmonisk måde, og der er også god navigation. Og udover det så er appen også selvvejledende. Udover det så ser man heller ikke nogen private oplysninger før man er logget ind, og for at logge ind kræves der både korrekt brugernavn og adgangskode.